Nu er vi i gang. Jeg skal drikke noget klamt i dag, og nu skal vi til at lave det. Det bliver rimelig klamt. Okay. Nej, bare den står der. Okay, lad os se. Stjak. Stjak. Med hulur i slangebøs. Kovertegn i. Okay. Jeg tager et glas her. Et glas. Ja, selvfølgelig gør man det. Så tager vi et glas, så tager vi lidt til. Blander vi alt muligt lort. Hent en ske. En hundelort. Mikkel, hold din kæft. Du tager noget af det her i. Dumle kakao, det bliver rimelig klamt. Kom nu for starten. Kom nu, skør. Jeg skal nok være ketchup i din kage. Ja, nu venter vi lige på min ven her. Ja, se, her har jeg en ske. Og den skal lidt være dumle kakao, så skal den op i glasset. Ja, det bliver klamt. Rigtig klamt. Der skal ekstremt meget i, Tobi. Nej. Så... Mere! Nej, okay. For helvede, Tobi, din kage. Hvad finder vi mere? Så vent lige her. Jeg finder noget mere. Nej, gå hen til kameraet. Nej, gå hen til kameraet. Og så sig det. Stjak. Med hulur i slangebøs. Det er klamt. Ja, kom. Så skal vi... fucking... Nej, sgu da ikke. Vi skal have noget kold skål. Så er det lækker. Og så skal der skål i. Ikke for meget i. Vi skal også... Cola. Cola i. Cola! Tovislig. Cola. Tobi, drikker du det der, var? Ja. Og så en lille spise slip. Gå hen til kameraet, Børge. Prøv at vente. Vi skal også... Jack med pulverslukker. Har du prøvet? Vi skal fandme have den lidt op. Nej, for... Jamen, så kan man se glasset. Så kan man se glasset. Mælk. Og så pisser jeg i det til sidst. Og så skal der være juicy. Nej, vi er færdige. Ej, det er så piskefuldt. Så. Det er en teaser. Nej, det må man ikke drikke rå, er du syg? Det skulle da bare piskefuldt. Ja, Tobi, der skal noget juicy. Tobi, der skal juicy. Der skal. Hallo. Så brækker du dig, og så brækker du dig, og så brækker du dig, og så brækker du finder vi det. dig. Og så... Her. Okay. Skål. Og gå lige her. Juicy der. Skål! Skål lige. Hvordan smager det? Smager klamt. Rigtig klamt. Så drik det. Drik. Bund. Bræk. Ormetange. To fingre i fucking halsen. Nej, ikke ned i fucking sodavandet. Ja. Nu er det kraftigt, at der skal brækkes med. Kom on! Jeg kan ikke sætte det. Oh my
Klar det sgu. Det var den video, så er den slut. Hej! So what? Det kan jeg også gøre. It's me. Nu kan jeg ikke klare mere.